Hej med jer. Så har jeg lige fået renset bunden herinde med mit værktøj, en hævert, som jeg renser herude, hvor fodret det egentlig lander. Og det tager ikke mere end 10 minutter. Så sidder der lidt her på, stadigvæk kan jeg se, men det skal nu nok få nappet af det sidste. Jeg har prøvet at fodre lidt med noget køj foder, sådan nogle piller, for at se, hvordan de vil tage imod det, men det synes jeg ikke var specielt nogen succes. Altså, jeg synes, det sviner enormt meget, og de nipper lidt til det. Og selvfølgelig kan man sige, at de skal vende sig til anderledes foder, men jeg tror, jeg holder mig til mit frostfoder. Men bunden er blevet fin ren hernede. Og I kan se heroppe, der er kommet lidt andre sten på. Jeg havde en havde set min video inde på YouTube, og så har hun fundet ud af, at jeg havde sådan en fin sten liggende. Den kunne hun egentlig godt tænke sig. Og nu er det ikke fordi, at jeg normalt vil udlevere ting og sager fra mit terræn. Sådan skal det ikke være, men nu er det sådan lidt specielt. Synes jeg, det her, det var lidt komisk, at man kommer til at tale med nogle mennesker på en helt anden måde. Så det var sådan set meget hyggeligt. Så nu vil vi lige se, om vi kan finde stenen til hende. Jeg har godt nok taget den her sten fra. Og hvis det står til mig, så skal Ditte have den sten, men nu ser min kone af med den, eller vi finder en anden en til hende. Men lige nu har jeg så bare sådan taget højde for det og lavet lidt om herovre. Der er lidt aktivitet hernede. Vi kan se den lille her, han render rundt, eller hun render rundt, og ser om der er noget mad. Og det er jo lige ind i løvenskab. Det fungerer altså super godt med det her kit, jeg har smidt i. Det synes jeg. Jeg har simpelthen så mange fisk, der gemmer sig herinde i hulrummene, og padderne går også derind. Og de står faktisk tit heroppe på næsen eller op på oversiden. Og så op til vandet, der står de faktisk og hviler sig, og så kan de hurtigt komme op for noget luft. Jeg skiftede 20 liter, altså jeg har suget to gange. Jeg har sådan en vandkande med sådan en hævert, hvor hæverten står i. Og så har jeg simpelthen været ude og lige tømme det af, og så går jeg ind og fylder 10 på. Og så tager jeg en tur mere på det. Så har jeg så renset mit filterhår. Og der gør jeg det, i stedet for jeg gør simpelthen det, at jeg tager de her filter op. De skal ikke bruge biologisk, så jeg tager dem op. Sætter nyt i med det samme. Og så går jeg ud og renser det andet rigtig grundigt. Og lægger det til tørre. Og så bruger jeg den nogle gange, inden jeg smider den væk. Der er ingen grund til at bare frose med det. Og jeg synes, det er en god løsning. Og de er virkelig meget beskidte for at sige det, som det er. Så den tager altså rigtig meget. Det herovre, jamen, det kører bare videre, så må vi se, hvordan det går. Og ellers så er det stadig min løsning herinde med mit filtervat herovre i. Og min pumpe, der ligger derinde og vattet er sådan, lagt rundt om. Og jeg synes bare, det skal jeg lov at køre videre indtil. Jeg skal bare lov at køre videre. Hvad er der ellers at sige? Ja, det er sjovt med de her, planter, som sætter sådan nogle frøkapsler op. Altså, jeg har ikke nogen idé om, at man får noget ud af det, men altså, der er faktisk en hel del af de her frøkapsler, der kommer op og får den her Anubias. Der ligger også en heromme. Man kan se der. Det er egentlig ret spændende, synes jeg. Men nogle smukke planter. Jeg kunne egentlig måske godt finde på at købe nogle flere af de her moderplanter, mens de har den. De koster et par 100 kroner eller sådan noget. Og jeg synes hellere, jeg vil give 200 kroner for sådan en plante, end jeg vil. Altså, hvis jeg giver mindre for sådan en lille gnom af de her små. Altså, det er jo, det står ikke mål i forhold til. Så man kan lige så godt gå op og købe en ordentlig moderplante, hvis man får fat på det. Herovre ligger der noget algekugle der, eller alge, de her algebolde, som er flået lidt i stykker. Det har det noget været fra start af, altså det er nærmest købt sådan, og det spreder sig stille og roligt ud. Og det er fantastisk. Det var faktisk en amerikansk gut, som har en masse klip ude på YouTube, som brugte de her algekugler. Og så tog jeg egentlig hans idé op, og jeg synes faktisk, det er han selvfølgelig noget erfaring med, og det er godt, altså det kan klart anbefales.
Ja, hvad kan jeg ellers fortælle? Selve filterøen herovre, den skulle egentlig nok have været limet fast. Altså, fordi den slutter ikke 100% tæt, så jeg har været en lille smule uheldig herovre i siden. Med et par helt tynde fester at komme ind bagved, men jeg har så sådan en svamp i, som gør, at det lige lukker tæt. Man kan se den her. Og ellers så suger den faktisk hernede fra enden af. Der er to huller, og der er jo lidt ral op omkring og sådan. Men det sker altså en gang, men der kommer en lille male derind, men den kommer altså ud igen. Så det må jeg lige gå og holde lidt øje med. Men man skulle nok have haft limet det fast, og så puttet nogle små, en lille si ind i hullet eller noget. Så burde man have gjort det. Men på den her måde kan jeg jo fjerne det igen en gang, hvis der er det. Hvis jeg laver min egen platform. Så, men det kører. Liter vand kommer ud af den her. Og det er en behagelig risling. Ikke noget super meget plasken. Lyden, det er okay. Altså, der sker jo en resonans inde i det her kammer, det kan ikke undgås. Og hvis man bruger pumper, som vibrerer meget, så skal det ikke ret meget til, før de kommer ud og rammer glas eller noget. Så står der altså og knurrer. Og det har jeg for alt i verden været fri for. Så jeg har simpelthen en filterpumpe inde i, som virkelig er suget fast ned til bundglasset. Og den ligger nærmest sådan parallel hen med her. Sådan en flyvalpumpe. Og den har der pakket filtervat rundt om. Så det er okay, synes jeg. De små tetrafil, de knurrer lidt. Der kommer en lille lyd fra dem, men altså, det kan jeg godt leve med. Så. De der mærkelige plader, du kan se derovre, det er sådan nogle, det er nogen, der følger med moderplanter. Det er faktisk sådan nogle, ligesom urtepotter, de er lavet af. Altså, de er sådan nogle plader, som sidder på siden for at holde planten nede garanteret, fordi den får så meget opdrift. Dem skyller jeg naturligvis af at bruge til at holde på rejlet, så det ikke bare forsvinder væk, og ligesådan beskytter rødderne til den store plante, hvis nu de skulle forgribe sig på den. Og så dem er jeg egentlig ret glad for, selvom de selvfølgelig lige stikker lidt op og er lidt synlige. Men alt i alt, så kører det stadig ikke bare. Og jeg nyder det. Jeg nyder det rigtig, rigtig meget. Jeg hygger mig helt vildt med det her projekt. Det tror jeg også, at man kan næsten fornemme på de her små klip, som et eller andet sted er sådan lidt. Altså, det har været lidt grænseoverskridende for mig at skulle lægge sådan noget video herude på nettet, må jeg indrømme, fordi jeg har grinet meget af det, jeg har fundet derude på YouTube. Og nu er jeg jo egentlig selv nærmest blottet mig og lagt det her ud med. Men sådan må det være, og jeg tager det bare som det er. Og hygger mig stadig med det. Og hvis nogen har glæde af det, er det jo fint. Og hvis nogen synes, det er fuldstændig fjollet, så sluk for det. Men hej med jer for denne gang.